Hvad hedder murmeldyr på tysk? Det hedder marot på fransk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder marot på fransk. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder på tysk. Det er sejt. Jeg håber sådan, jeg vil se et murmeldyr, når jeg kommer herned. Den sidder der bare, den tænker turister. Den tager sig lige en lur. Det synes jeg egentlig er meget fornuftigt. Altså en fejl, vi ikke har en kasket på. Vil du låne min hat? Det er en kæmpe brøjler. Mor, min Du hat? skulle også have noget på. Jeg kan ikke have den på alligevel. Nej, derfor skulle du også have haft en kasket på. Ja, men det har jeg ikke. Vil du ikke låne min hat? Ikke nu. Mor? Ikke nu. Nej. Hvis de har kasketter oppe i hytterne, Jette, så skal vi have en. Ja. Så er jeg lige fuldstændig underordnet, hvordan den ser ud. Okay. Det her er min mor og mig. Vi var her i bjergene hver sommer i mange år. Min mor, mig og min stedfar. Han misbrugte mig igennem min barndom og min ungdom. Min mor har altid sagt, at hun ikke vidste noget. Det forstår jeg ikke. Jeg har inviteret hende med herned igen, fordi jeg håber, at turen kan hjælpe os til at komme nærmere, hvad der skete dengang. Det er 20 år siden, vi sidst har været her. Men mor, det her tørklæde, det vil jo gøre det samme. Men altså, du skulle også tage et eller andet på, fordi solen bager altså ned igen. Men jeg har det fint. Ja, men ved du hvad? Det er det, der er risikoen. Det er, at man tror, man har det fint, og så bager solen. Temperaturen er, at man går uden, og så bager solen, og så får du både det ene og det andet. Altså. Så får du en solstik. Solstik? Ja, det er faktisk alvorligt ment, Jette. Du mærker det ikke før i aften. Det er simpelthen bud nummer 1, når du går herude. Fordi du er højt op. Så solen er en anden. Jeg føler mig bare som mormor. Ja, det gør ikke spor. Det gør ikke ondt, Jette. Her er en kop til dig. Fedt. Kan du ikke lige vende siden en lille smule til? Du behøver ikke at vende dig om. Du kan bare vende siden til. Tak, frøken fotomodel. Ja, fru. Fru fotomodel, undskyld. Det er til os, det der. Ej, hvor er det godt. Ja. Nej, man kan allerede se solen. For fanden, mor. Jeg tror, du får ret i det der. Tror du? Jeg tror. Det var da imponerende. Fordømt det. Ja, men det, altså dengang, hvor vi blev skoldet på den måde, der gik vi på sne. Har du en kiks? Ja. Vi var så tidligt hernede, så der gik vi på sne. Så det var de der refleksioner. Og samtidig med, at det var jo køligt. Så vi mærkede det jo ikke. Det var derfor, det gik så galt. Jeg tror faktisk, det er den eneste vandretur, jeg har i min erindring. Nå. Ud af alle dem, som vi gik på. Nå. Ved du, hvor gammel du er? Ja, det ved jeg, men jeg ved det ud fra fotoalbums. Ja. Det bliver spændende at se, om vi kan se det sted, hvor du var ved at falde ned. Ja. Jeg kan bare huske, hvor svært jeg synes, det var, at han faktisk reddede dit liv. Ikke fordi, at han reddede dit liv, men jeg synes bare, det var noget i... Jeg var sådan en helt også. Ja. Jeg synes, det var rigtig svært. Så det kan jeg slet ikke huske. Jeg husker det, som om han faktisk reddede dit liv.
Det, der reddede mit liv, det var, at jeg havde lært, men også af ham jo, at man skulle rulle om på maven og stokke i. Ja, men havde han noget, han ikke, og han stok ned mellem dine ben? Så jeg husker det som om, at vi ligesom han hjalp os sådan over et svært sted, som jeg husker som sådan et gletsjer. Nej. Jeg kan nærmest huske, hvor jeg stod, og hvor du var, og hvor han var. Og jeg kan heller ikke huske, om jeg mistede min stok, faktisk. Ja, det gjorde du. Det tror jeg nemlig, jeg gjorde. Det kan jeg godt huske, når du siger det. Det tror jeg nemlig, jeg gjorde. Jeg tror, den fortsatte ud over kanten. helvede, altså. Ja. Det at se den der stok, der bare... Ja. Altså, det gik jo lodret Der ned. fik jeg vist ny stok dengang, tror jeg. Ej, ja. Ja, det gik lodret ned, og man kunne bare se, hvordan den tog små sten med sig, hvor den så forsvandt. Ja, det så jeg jo så ikke. Ej, fuck, mand. Ja. Ja. Så derfor ved jeg ikke rigtigt, hvordan det bliver at komme derop igen, må jeg sige. Nej. Nej. Det var ikke... Det var på flere måder ikke særlig fedt at være der. Nej. Det vil sige, jeg er jo ikke på det tidspunkt. Nej. Det vidste jeg jo. Jeg vidste bare, det var koldt. Mm. Og uvejsomt. Ja. Resten vil jeg komme til senere. Mm. Ja. Mm. Stop for vejret. Du stopper for vejret. Det er fandme hårdt. Bilerne bliver altså mindre. Jeg er så vred over, at det er nødvendigt, det her. At være nødvendigt. Ja, at vi er her. Ja. Og at det overhovedet noget, der er en del af... Men det er da rigtigt. Jeg kan ikke finde min lighter. Det er også rimelig frustrerende. Nå, det kan jeg altså ikke hjælpe dig med. Jeg har smidt den et eller andet åndssvagt sted. Skal du sætte os? Nej, jeg har ikke lyst til at sidde ned. Nej, jeg skal ikke have noget at spise alligevel. Hvad? Det siger jeg skal ikke have noget at spise alligevel, tror jeg. Hvorfor? Jeg synes ikke, jeg kan have noget. Men den der følelse af, at det hele tiden ligger lige inde bagved. Hele tiden. Altså, så kan vi godt hygge os, og vi kan godt sådan, men det er jo ikke sådan rigtig hyggeligt, vel? Den er der hele tiden. Men det må du nok forklare mig lidt nærmere. Men... altså... Det føles bare som om, at det er small talk. Altså, fordi vi ikke, fordi vi kommer ikke rigtig til bunds. Og før vi ligesom er det, så synes jeg, at det er svært at bare være,
Altså, og bare have det rart, faktisk. Så må vi jo gøre noget for at komme til bunds. Ja. Ja. Jeg har meget svært ved at forstå, altså... Jeg har virkelig svært ved at forstå, hvordan kan alt det her ske? Mm. Jeg ville jo heller aldrig have ladet det ske, hvis jeg havde bare haft den mindste tanke. Men det havde jeg ikke. Det var ikke i mine tanker på noget tidspunkt. Ikke på noget tidspunkt. Nej. For så ville jeg selvfølgelig ikke have ladet det ske. Altså, jeg kan ikke... Altså, det virker fuldstændig urealistisk i mit hoved. Hvordan du ikke har fornemmet, hvordan havde jeg det? Jeg har brug for at sidde lidt. Okay. Jeg ved ikke, om du vil gå videre, eller om du Nej, vil sidde. jeg vil ikke gå videre. Jeg troede, at du mistrives, fordi du ikke trives med ham i huset. Men derfra og så til, at jeg var vidne om, hvad der ellers foregik i det. Det gjorde jeg ikke. Men jeg skulle have ageret på, at du ikke trives. Bare med den begrundelse, ikke? Og det gjorde jeg ikke. Det er rigtigt. Og det var nok, fordi jeg ikke magtede det. Og fordi jeg hele tiden blev ligesom holdt i et eller andet med, at du skal jo være her for ligesom og så videre. Hvad? Du skal være ligesom for hvad? Jeg skulle være der for ham, for og så videre, ikke? Og blev holdt i den der. Og derfor handlede jeg ikke på, at du ikke trives, som du skulle. Men jeg troede stadigvæk, at det var den der skød opdragelse. Den der, som vi alle sammen fik at vide, hvis vi gjorde. Jeg fik også at vide, hvis jeg gjorde forkert, ikke? Jeg troede, det var det. Jeg havde ikke forestillet mig, at der foregik andet, Jette. Jeg siger det en gang til. Det var ikke på noget tidspunkt i mine tanker. Jeg tror først rigtigt for alvor, det gik op for mig, hvor alvorligt det var, dengang du anmeldte det. Jeg tror først, det var der omfanget gik op for mig. Jeg har aldrig drømt om, at der var nogen, der skulle tage en hånd om mig på den måde. Altså. Jeg ved ikke, om man kalder det hjernevask, eller hvad fanden man kalder det. Jeg har så svært ved at tro på, at det kan stå på i så mange år. Hvad troede du, vi lavede, når vi gik op ovenpå? Da vi boede der i Ringkøbing. Hvad troede du, vi lavede? Hvad troede du, der skete, når han ville i bad med mig? Hvorfor ville han i bad med mig hele tiden? Men det blev han da heller ikke ved med. Det gjorde han da. Hvorfor skal en mand på den måde, som du ved, jeg har det dårligt med? Hvorfor skulle vi dog i bad sammen, hva'? Nej. Og jeg kan huske de der samtaler, vi havde i den der hjørnesofa der. Hvordan at det hele tiden var sådan, men vi bliver nødt til at have noget særligt sammen. At vi bliver nødt til at have et særligt nært bånd. Og det var også det, han kørte af med nudist og alt det der sådan med krop og føle. Eller sådan. Og det kan der også godt være noget rigtigt i. Men det er sgu da fuldstændig... Altså, det er jo fuldstændig langt ude at tænke, at han skal have noget særligt sammen. Troede du virkelig bare, at han smurte mig ind i creme? Ja. Troede du bare det? Ja. For helvede altså.
Og så stod der lige en bænk her. Ja. Skal vi derop, ja? Jeg tror ikke, det bliver så slemt det sidste, var. Hvad? Jeg tror ikke, det bliver så slemt det sidste. Nej, jeg tror heller ikke. Bortset fra, at der er noget klatren i det. Det der, det er murmeldyr. Ikke bare få det overstået. Jeg synes, jeg føler mig lidt klumpedumpe efterhånden. Hvad? Jeg synes, jeg føler mig lidt klumpedumpe efterhånden. Er det dine ben? Det er kroppen. Det er sådan det hele. Gå du bare. Mor, skal jeg ikke tage din rygsæk her? Nej, du skal ikke. Okay. Her har forerne så også været. Det er med meget lort, ja. Jeg tager lige et billede her. Ja, går vi. Så er der plads til stokkene. Jeg husker det slet ikke sådan her. Jeg kan huske, det var to. Vi var kun nedenunder. Hvor sov vi så? Nedenunder. Jeg husker det heller ikke sådan her. Slet ikke. Vi var ikke heroppe. Eller jeg husker ikke noget heroppe fra. Nej, det gør jeg heller ikke. Jeg husker en sådan køjesengsagtigt. Ja, nedenunder. Nedenunder, ja. Gør jeg også. Nå. Det er en nødudgang. Det er da meget rart at vide, ikke? Så hopper man bare ud. Jo. Ja. Hvad er klokken? Og der er dyner. Der er ikke tæpper. Nej. Se lige. Ja. Ej, hvad? Klokken 6, der er meget om en halv time. Det var dejligt. Super. Så tror jeg, jeg vil ud at ryge. Ja, det tror jeg også, du vil. Det er ude i byen, eller ja, så købte jeg en ting til dig. Gjorde du det? Ej, mor altså. Nej. Hvor fanden, mand. Du købte et murmeldyr. Du købte den på maven. Nej. Kan man det? Det kan man altså ikke nu. Tog du en stak der? Ja. Ej, hvor er den fin. Den var faldet rigtig ind. Ja. Så kan man se lyd. Jamen altså. Ej, det virkelig mig, du købte den til? Ja, det var dig, jeg købte den. Super. Tak, mor.
det bare sindssygt. Sindssygt projekt, det her. Pisse. Det har virkelig været en vild dag, altså. Og lige nu, der sidder jeg bare. Ja, i et rum, jeg faktisk slet ikke har lyst til at sidde i. Der er sådan et eller andet bare ved tanken. Jeg tænkte tilbage og tænke, at han var her sammen med mig. At han, altså, ja, det på en eller anden måde så da jeg kom herind i dag, det, jeg ved ikke, det er måske naivt, men jeg havde faktisk ikke regnet med, at det ville være så voldsomt, som det var at komme ind her. Og som om, at væggene bare, eller sådan, ja, det rummet, den stemning, der er i det her rum. Hallo? In 5 minutes, I have to turn off. Okay, Yeah. yes, of course. And now I need to Oh, okay. put the table. Yes, of course. Shit, altså. Det er så vildt, det rum. Bare er så meget andet i dag, end det var dengang. I dag så er det sådan en stue, man hygger sig i og spiser morgenmad i og kommer op, og det er sådan en forløsning for dem, der har kæmpet sig op i det der bjerg og fornemme den stemning og følelse, alle andre har i den, som bare er så diametral modsætning i forhold til, hvordan jeg har det. Altså, det eneste, jeg kan se, det er de der køjesenge på. Ja. Nå, jeg bliver nødt til at stoppe nu. Ja. Det var lidt som om, at det var ham, der gav os Schweiz. Var det ikke det? Jo. Det var det. Jeg tror, vi jo aldrig kommet herned. Ja, han åbnede vores verden, ikke? Men det er også lidt snobberi måske, men altså sådan kulturelt var han, altså var det i hvert fald der, Jamen, det var da klart, det var da en helt anden verden. Ja. Det var det da. Au, for fanden. Au. Skal jeg tage den trøje der? Ja. Det er også sådan... Det er mærkeligt, hvorfor jeg har... Altså, jeg har bare brug for, at han på
på en eller anden måde ikke kun, altså han indeholdt det bare så meget godt. Og hvis ikke vi ligesom kan give det også, så er det bare så mange år, som på en eller anden måde er forbudt at tænke på, ikke? Ja. Men han har jo ødelagt det. Ja, men man kan sige, det får han jo kun lov til, hvis vi ikke på en eller anden måde tager den tid tilbage. Jamen altså, jeg kan kun tage den tid tilbage ved at skære ham ud af det. Altså, de der ferier hernede og så videre, det er fint, hvis ikke jeg skal tænke på, at han var her også. Altså, det er forever, det der. Altså, det har han godt og grundigt ødelagt. Jeg gider slet ikke at tænke på sammen med ham. Altså, Nej. når jeg ser billederne, jeg gider ikke at tænke på det. Jeg gider ikke at se på dem. Nej. Jeg gider godt at tænke på Schweiz og på jer og så videre. Ja. På ferien som sådan. Ja. Men det gjorde så eftertrykkeligt. Mm. Så hans person er ude af mit billede. Men det kan han jo ikke være. Nej, det ved jeg godt, Jette, men jeg skal også have, så jeg kan leve med det. Altså, okay, jeg gjorde jo, hvad jeg kunne for at gemme det, selvfølgelig. Mm. Han gjorde, hvad han kunne for at gemme det. Men bare stadigvæk, så er det bare... Når man så ved ting, så kan man se dem. Så kan man se dem ulideligt klart. Ikke? Når man har en tro på, at man ved, hvad der foregår, så kan der altså være nogle ting, man ikke ser i det. Mm. Men hvorfor tror du kom ind i det i første omgang? Altså, hvad var det, der gjorde, at du... Altså, hvad? Det kan jeg ikke forklare det. Hvorfor falder man for en? Altså, det ved man jo ikke. Nej. Det har jeg i hvert fald svært ved at forklare. Og bagefter kan jeg da slet ikke forklare det. Så det ved jeg ikke. Nej. Men i det ligger der vel også en eller anden form for tilgivelse af sig selv, tænker jeg, ikke? At man ligesom... Altså for at anerkende dig selv, for ikke at bare være fuldstændig tåbelig, ikke? Og fuldstændig dum, og så prøve at tænke, jamen hvad var han også? Altså hvad var han også, ud over at han var altså manipulerende og dominerende og misbrugte mig. Hvad var han så også, ikke? Fordi det var han jo også. Altså du var jo ikke fuldstændig tåbelig, vel? Nej, det var han da sikkert. Men det er han jo ikke mere. Det var han jo også. Det var han også dengang. Men det er dødt. Det er dødt og ude. Og jeg har ikke én positiv tanke at tænke. Nej. Fordi set i bagspejlet, så var det jo løgn det hele. Det var jo ikke mig, han ville have. Hvad var det hele så for et cirkus? Hvad var det så, han ville have? Det var dig.
Altså, jeg havde også hele tiden sådan en fornemmelse af, et ønske om, at det her, det er kun for en tid. Det havde jeg lige fra starten af. Men jeg formåede ikke at få det stoppet. Hvad for noget af det? Hele vores forhold. At forholdet kun var for en tid? Ja. Så du ikke regnede med at blive sammen med ham? Nej. Hvad skulle han så være for dig? Men det ved jeg ikke. Det var bare en altså sådan havde jeg det fra starten af. Men så blev jeg mere og mere rullet ind i, at det var jo sådan tingene var. Nå, vidste jeg ikke. Ja. Fordi at du der på det tidspunkt godt kunne mærke, at det ikke var, som det skulle være. Ja. At alting ikke var, som det skulle være. Ja. Så man tror, der er nogle ting, der er rigtige, som man i virkeligheden inderst inde ikke synes er rigtige. Hvad er det for nogle ting? Som du oplevede? Som du synes var rigtigt der, men som du ikke synes... Jamen, det har da for eksempel været sådan noget, som du siger med, at I gik i bad sammen og sådan noget. Ja. Og hvad mere? De andre ting, det er mellem ham og mig. Altså. Nå. Hvad er det, du søger efter? Hvad er det for et Men jeg svar, du søger efter, at... Jeg søger sgu da efter en erkendelse af, at du godt vidste, hvad der foregik. Jamen, når jeg ikke vidste, hvordan skal jeg så erkende det? Nej, men det er jo så det. Jeg kan da ikke men sidde det giver her bare og sige, at jeg erkender det, når jeg ikke vidste noget, Jette. Nej, men det kan jeg bare ikke forstå, du ikke kunne se. Nej, det kan jeg heller ikke forstå. Altså, Men det ændrer jo ikke på, og jeg endda også at sagde det var det, altså sådan, jeg sagde det til dig der på Læsø. Det siger du, men Og du ikke engang kan huske, du gav mig en losing. jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Jeg stod med ryggen til havnen, og du havde sådan et lille havnehus bag dig. Jeg kan huske det lige så tydeligt. Og den kom prompte, at det var ikke sådan noget, man sagde. Det sagde man ikke, eller sådan noget af den stil. Bang, sagde det bare. Det var ikke sådan en lille let losing, altså. Og så, jeg kan bare ikke forstå. Eller sådan, og det er bare... Fordi, altså, selvom mor, altså... Det ville ikke skille os ad, at du vidste. Eller at du havde det på fornemmelsen. Det ville ikke skille os ad på samme måde, som det måske gør med mig og far. Nej, Fordi at jeg var i det også. Jeg ved godt alt det, han kunne og gjorde, og hvordan han... Altså, jeg kunne godt se, at jeg var i det der spil. Jeg ved, hvordan han arbejdede. Så derfor vil jeg godt kunne forstå dig, mor. Jeg vil godt kunne forstå. men du forsøger at presse mig til at erkende noget. Det er fordi, det ikke giver mening. Jeg kan ikke se det. Jeg kan simpelthen ikke se det. Det er muligt, Jette, men det kan jeg ikke. Jeg kan ikke erkende noget, som ikke er. Jeg så det ikke, jeg vidste det ikke. Og det er sådan, det er. Og jeg kan ikke sidde her og sige, at forresten så, jo, det var der nok også. Nej. Fordi sådan var det ikke. Nej. Og så kan vi jo ikke komme videre. Hvis ikke du tror på det, så kan vi ikke komme videre. Der er bare noget i det der med at acceptere, at man er menneske. Vi er mennesker, og mennesker gør fejl. Hvad er du ved at tænde op? Det er lige. Der var noget kage. Fint. Det var meget, hva'? Jeg tror, jeg tænder noget kaffe til. Men det er jo... Går lige et øjeblik. Er du tilfreds med din dag? Med min dag? Nej. Det er jeg faktisk ikke.
Er du det? Jeg ved ikke. Jeg tror, dit vand, det koger. Fedt. Det er faktisk også dit vand. Ja. Det tager lige lidt tid, før det bliver oplyst. Nå, ja, det ser jo helt hyggeligt ud, ikke? Ja. Mor, helt ærligt, ikke? Altså, jeg har ikke købt den der. Altså, og så siger jeg kan ikke forstå det, og så siger du, det kan jeg heller ikke forstå. Og så sidder vi der. Men så finder jeg på en historie. Så siger jeg til dig, jamen det er også rigtigt. Der var også på et tidspunkt, hvor jeg tænkte på det, og så fik jeg bare ikke gjort noget ved det. Ja. Er du mere glad for det? Jamen, jeg tror mere på det, mor. Jamen, det fordi det passer andet, ikke. det tror jeg simpelthen ikke. Men det passer ikke. Det passer ikke. Det var ikke sådan, det var. Jeg kan finde på en løgn. Det kan jeg sagtens. Hvis det vil gøre dig godt. Jeg synes ikke, det er ærligt. Jeg vidste ikke, det er ikke på noget tidspunkt strejfet mine tanker. Og det bliver ikke anderledes af, at vi snakker om det i 10 dage mere. Og hvis ikke du kan bruge den forklaring, så ved jeg ikke, hvad jeg skal gøre. Altså. Nej, men vi er vel nødt til at gøre et eller andet. Ja, det synes jeg, det var en rigtig god idé. Jamen, hvad er det så, vi skal gøre? Jamen, for fanden, det er dig, der lægger afstand til mig. Jeg lægger ikke afstand til dig. Du lægger afstand til mig. Du har behov for at lægge afstand til mig. Jeg har ikke behov for at lægge afstand til dig. Jeg står med åbne arme og venter bare. Ja. Ikke også? Og gør det forkerte hele tiden. Det, jeg prøver, det virker ikke. Nej, det er rigtigt. Jeg er klar til at tage imod dig, uanset hvordan. Men jeg kan ikke skrue tiden tilbage for os. Hvordan kan man blive i noget, der er så fucked up? Hvordan kan man det som et helt almindeligt, altså tænkende menneske, ikke? Det er bare så svært at have respekt for. Fordi den fortsætter jo nu, hvor jeg ikke føler, at du står op for dig selv, har respekt for dig selv i forhold til mig, i vores relation. Fordi at jeg kan bede dig om at hoppe på tungen, altså. Og så vil du gøre det. Jeg vil jo gøre det, hvis det er sådan, jeg bliver overbevist om, at det er noget, der vil gøre det godt for dig. Ja, Jette. Ja, uden tanke på dig selv. Ja. Ja. Og det vil jeg til enhver tid gøre, for jeg prioriterer mine børn højere, end jeg prioriterer mig selv. Ja, det gør du nu. Ja. Ja. Og det troede jeg også, jeg gjorde tidligere, Jette. Ikke? Jeg har gjort, hvad jeg troede var bedst. Men hvad er det, du gerne vil have af mig? Prøv at høre, jeg vil have, at jeg har en følelse af, at du er ærlig, altså. Og jeg kan ikke føle det, mor. Og jeg ved At godt... jeg er ærlig? Ja, eller det er sådan... Jeg har krænket min sjæl ud for dig i flere dage i træk. Og så kan du komme og påstå, at jeg ikke er ærlig. Jamen, det føles... Jamen, ja. Ved du hvad? Altså, jeg føler stadigvæk, der er det der hensyn. Der er stadigvæk det der hensyn noget til mig hensyn. hele tiden. Der er da ikke noget hensyn i det. Nej. Hvis ikke det er ærligt, så kan vi godt stoppe her. Ja. Helt ærligt. Ja. Så har jeg ikke mere at give. Nej. Jeg krænger min inderste sjæl ud i en grad, som jeg aldrig nogensinde har gjort over for nogen, og ikke har intentioner om at gøre. Og så får jeg at vide, at jeg ikke er ærlig. Jeg siger, jeg kan ikke mærke, at du er ærlig. men så kan jeg ikke gøre det på anden måde. Nej. Jeg kan være ærlig, og jeg har været det. Ja. Og hvis ikke det er nok, så er der ingen mulighed. Nej.
Jeg har ikke andet at give. Nej. Jeg bliver mere og mere i tvivl om hele den her tur op på bjerget, om det gør, at vi kommer på længere afstand af hinanden, end at vi kommer tættere på hinanden, som jo var en af formålene med den tur. Og en anden ting er, at jeg får virkelig en fornemmelse af at have spillet fallit. Jeg har ikke været agtpågivende i Jettes barndom, og jeg har i hendes ungdom, og nu også, gør jeg de helt forkerte ting i forhold til det, som hun har brug for. I vores samvær og så videre. Så et eller andet sted, så er jeg sådan lige ved at komme dertil, hvor jeg har lyst til at smide håndklædet i ringen og sige, ved du hvad, det her, det går den helt gale vej. Skal vi ikke hellere stoppe, inden vi kommer længere fra hinanden? Mor? Jeg kan simpelthen næsten ikke slæbe mig op i det her bjerg. Så en anden mulighed kunne være at prøve at snakke med nogle andre om det. Du er psykolog? Ja. Vil du gå til psykolog? Sammen med dig. Ja. Det kunne være nødvendigt jo. Hvad? Hvis det er nødvendigt. Det lyder som om, at det var helt umuligt. Ja, jeg var overrasket, fordi det ikke... Jeg kan huske, at for mange år siden sagde, jeg synes, at det gav bedst mening, at du havde brug for os at snakke om, hvad der var sket med en psykolog. Ja. Hvor du var fuldstændig afvisende. Det passer da ikke. Jeg var der til en psykolog på det tidspunkt. Hvornår? Ja, efter retssagen.
Ja, jeg vidste ikke. Jo, nu er det dig, der husker dårligt. Jamen Det har vi haft snakket om. Så Hvor mange gange var du det? det var nogle få gange, fordi jeg synes ikke, jeg havde noget udbytte af det. Jamen, så er det måske det, jeg kan huske. Eller sådan den der fornemmelse af, at det er sådan... Ikke at... Det er ikke noget, det er sådan, men altså, jeg har prøvet det. Ikke? Ja. Jo, men man får jo heller ikke noget ud af det første, anden, tredje eller fjerde gang nødvendigvis. Hvis det er noget, som ligger rigtig dybt og rigtig svært. Så skal man fandme... Og der gør det heller ikke nødvendigvis godt til at starte med. Der ryger man ned. Det er i hvert fald min erfaring. Ja. Måske er det i virkeligheden svært, hvis der er andre, der synes, man skal gå til en psykolog, og man ikke selv føler et behov. Der er 2 murmeldyr deroppe på bakken. Gør du det? De kravler deroppe. De hopper. Vil du have noget af det her, mor? Bed mig ikke om at gå ned. Kan du lidt igen? Bare deroppe. Ja. Bare deroppe. Prøv at se det her billede af min dreng. Så er himlen blå, når jeg vågner. Ja, Frede vil gerne sove med dykkerbrillerne på, og så er himlen blå, når jeg vågner. Nå, nu kæft. Og så de der delfiner, som går helt op, eller hajer, som går helt op i panden på ham, og ørerne, der er helt trukket ned. Men altså, for fanden, altså. Han er sgu nuttet, altså. Det er han bare. Helt fuldstændig beskidt rundt om munden. Jeg kan bare se, at han har været i børnehave. Han har haft det fedt. Det er sgu dejligt. Mm. Ja, godt, de er gode hænder. Ja. Jeg har sådan en følelse af, at alt det her, alle de her år her, som jeg har, altså, hvor jeg har gået til psykolog, og og det er gået op og ned, at jeg på en eller anden måde er ved at, altså helt ovenpå og færdig, det tror jeg aldrig nogensinde, man bliver. Men jeg tror, jeg er ved at være over det værste. Mm. Det er jo godt. Og, men når du siger det der, så lyder det ikke, som om du mener det, vel? Okay, eller sådan, okay, det er godt. Selvfølgelig gør jeg det. Ja, men noget af det, der mangler, mor, det er kraftedeme, at jeg får dig med. Ikke i forhold til, at du skal arbejde med dig selv, og at du skal alt det der. Altså, jeg skal nok acceptere, at du er... Jeg tror også på dig, altså... Jeg skal nok acceptere, at du er glad for det, som du gør. Og det, som du har det. Men vi bliver... Altså... Men det... Men vi skal stadigvæk på en eller anden måde ud af det her sammen, og det er vi ikke kommet.
aldrig været i tvivl om, at du ville mit bedste. Jeg har aldrig været i tvivl om, at du har elsket mig. Og jeg tror, der ligger noget i det, at du så samtidig har svigtet. Jeg har stået og kigget på, at du har svigtet. For jeg kunne se, hvordan det der spind, det blev bygget op, og jeg kunne se, hvordan du ændrede dig. Altså, og hvor hårdt den er, så var det, han gjorde, det spil, han rykkede rundt, det var, at når jeg ikke sagde ja, jeg kan godt lide det, ja, jeg vil gerne, så blev han kold og afvisende. Og man kan sige, jeg synes også, det var træls, han var det. Men jeg var ikke knust, fordi jeg på en eller anden måde, fordi jeg havde haft de der første 8 år, hvor jeg vidste, hvor jeg har lært, hvad er kærlighed, hvordan er forældre, hvordan gør man ikke. Jeg har haft bedstemor og bedstefar. Jeg har haft det der rigtige. Derfor så har jeg også altid vidst, det var forkert. Jeg har altid vidst, det var forkert. Derfor var jeg ikke synd, altså sådan, jeg kunne godt mærke, at det ikke var rigtigt, og jeg synes, at jeg havde sådan en modstand imod ham hele tiden. At jamen, så må du skulle være lidt nederen, altså. Så må du være lidt sur. Så må du gå rundt og lige puha og blive helt deprimeret og afvisende og kold. Men det var ikke der, det ramte mig, mor. Det var, fordi du blev dybt ulykkelig. Og det er pisse hårdt, men det er sådan, det var. Hvis jeg var ligeglad, så ville jeg jo ikke, altså så ville jeg da bare lade være. Ja, jamen, det så ville jeg da lade være med at bare komme. Så ville jeg komme en gang om året til julefrokost, altså. Mm. Men det er jeg ikke. Nej, det er jeg ikke i tvivl om. Der er bare noget i det der med at acceptere, at man er menneske. Vi er mennesker, og mennesker gør fejl. Skal vi komme nedad? Ja. Vi var her i bjergene hver sommer i mange år. Min mor, mig og min stedfar. Det her er min mor og mig. Ej, altså. Skal den fløjte hele vejen? Hvor sidder den henne? Hvad? Hvor sidder den henne? Jeg prøvede at putte den i min taske, men det gik ikke så godt. Eller i den der lille lomme der. Der sidder en lomme bag på din rygsæk, som ikke, som ikke er i brug. Men jeg tror lige, den må finde en fast lomme, så jeg ikke skal gå med den i hånden hele vejen. Ja, men det er også det, siger, den sidder. Du har en udvendig lomme mere her. Nå. Hvor der ikke sidder nogen i forvejen. Okay.